Med Roby bliver programmering en leg. Brug knapperne, og Roby undgår alle forhindringer. Med op til 50 programmerbare handlinger og mere end 20 funktioner, der får Roby til at køre, dreje eller skifte humør, alt sammen med robotlyde. Du kan også styre Roby med dine bevægelser. Sjov underholdning er sikret med Roby og Sophie fra Extreme Bots.